Velkommen til kaffepausen, hvor det i dag skal handle om de allerførste mennesker i Danmark. Og jeg har virkelig glædet mig til at lave den her video, så lad os se at komme i gang. For at forstå, hvad det var for et land, som de allerførste mennesker kom til, så lad os lige tage og kigge lidt på klimaet og landskabet. For ca. 11.700 år siden sluttede Weisselistiden, og på det tidspunkt havde den varet i ca. 105.400 år. Det er altså alligevel en del år, må man sige. Jeg vil lige vise et lille klip fra en YouTube-video, som viser en rigtig fin animation af istidsperioderne i Danmark. Og hvis du vil se hele animationen, så finder du som altid links i beskrivelsen under videoen her. Jeg synes, det er fascinerende at tænke på, at det først var i de sene stadier af perioden, at gletsjere dækkede størstedelen af Danmark. For under Weisselistiden, der var Sydvestjylland fri for gletsjere. I dag der kan man se bakkeøer i landskabet, som er rester fra Saleistiden. De er ikke så tydelige, da de har undergået erosion i en længere periode end resten af det danske istidslandskab. Nordjyllands bakkede terræn viser heller ikke klare tegn på Weisselistiden, og det kan forklares ved, at store områder af Nordjylland blev oversvømmet efter istiden, og mange af de her landskabsformer, vi ser i dag, er kystskrænter eller tidligere havbund. Men under istiden var det meste af Danmark dækket af en kilometer tyk iskappe. Iskappen den var så tung, at den pressede jordskorpen ned, så landet lå flere hundrede meter lavere, end det gør i dag. Da istiden sluttede, begyndte iskappen at smelte, og smeltevandet fyldte de lavtliggende områder, og Danmark blev til det ørige, som vi kender det i dag. Klimaet blev lige så stille og roligt varmere, og det gjorde det muligt for planter og dyr at leve her. I den tidsperiode, som jeg fortæller om, der opstod der to kortere kuldeperioder af omkring 1000 års varighed. Og nogen vil måske tænke, at hold da op, 1000 år, det lyder godt nok af meget. Men set ud fra et overordnet perspektiv, så betragtes 1000 år i jordens historie i denne henseende som værende kort. Den anden sidste kuldeperiode opstod ca. 11.700 år før vores tidsregning, og den sidste omkring 10.700 år før vores tidsregning. Og i de her to kortere kuldeperioder, der var landet ikke dækket af is, men det var altså så koldt, at her ikke kunne vokse træer. Danmark var dækket af tundra, hvor der voksede rypelyng, og det er måske også værd at nævne, at har boet heller ingen mennesker under de to kuldeperioder. Lige inden den anden sidste kuldeperiode indtraf det, der kaldes bøllingtid, som varede i ca. 800 år, og i den periode begyndte det at blive varmere i Danmark. Den gennemsnitlige sommertemperatur den steg til omkring 15 grader, men sommerne var stadig korte, og vintrene var lange og kolde. Landskabet var det, man kalder en parktundra med spredte buske og træer. Der var røn, polarpil og dværgbirk. Og det varmere klima og de nye planter tiltrak et rigt dyreliv, og her var fugle som traner, dalryber, rørvagter,
ryler, måger, svaner, ænder og gæs, og så var der også rensdyr, vildheste, hare, ræve, ulve og jærv. De første jægersamlere i Danmark var nomader. De vandrede ind fra syd i små grupper af 20-30 personer fra det område, som i dag er Tyskland. Og de kom fra Sydeuropa, hvor de havde levet i tusinder af år, og hvor klimaet allerede var varmere og mere egnet for mennesker. De var sandsynligvis en del af en større befolkningsgruppe, der bevægede sig nordpå, da istiden den sluttede. Og denne her befolkningsgruppe den stammede jo så oprindeligt fra udvandring fra Afrika. Nogle gange prøver jeg at forestille mig, hvordan det må have været for de allerførste mennesker at træde ind i Danmark. Noget, som de naturligvis ikke har været bevidste om, men alligevel. Jeg gad faktisk godt lige at kunne komme tilbage til den tid bare i en enkelt dag. Forskerne har lært meget om de første jægersamlere i Danmark gennem arkeologiske udgravninger, som har afsløret bopladser og redskaber og andre genstande fra den periode. Og så har de også brugt DNA-undersøgelser til at lære mere om de her første mennesker i Danmark. Ved at analysere DNA fra gamle knogler og andre rester, så kan forskerne lære om menneskets oprindelse, migration og udvikling. Og en af de mest interessante DNA-undersøgelser blev foretaget i 2015. Og i den her undersøgelse der analyserede man DNA fra en 14.000 år gammel knogle, der blev fundet i en mose i Danmark. Undersøgelsen viste, at knoglen tilhørte en mand, der var en blanding af en sydeuropæisk og en asiatisk befolkningsgruppe. Og det viser netop, at de første mennesker, som kom hertil, var en blanding af forskellige befolkningsgrupper. Jeg kommer nærmere ind på denne her mand lidt senere. Nå, men lad os gå tilbage i tiden og se på, hvornår de allerførste mennesker kom til Danmark. Hvordan de levede, og hvordan deres teknologier udviklede sig de følgende årtusinder. Og jeg synes, at vi skal starte helt fra begyndelsen, og så arbejde os frem i tiden. Jeg har lavet en kronologisk tidslinje over de forskellige indvandringer, altså de kulturer, som er kommet hertil fra istidens slutning til bondestenalderens begyndelse. En periode på omkring 9.500 år. Og det er denne periode, som man kalder for jægerstenalderen. Overgangen mellem de forskellige kulturer i jægerstenalderen er ret kompleks, og man kan generelt sige, at overgangen mellem hver af de her indvandringer af kulturer skete gradvist, og det er meget sandsynligt, at de mennesker, som boede her allerede, de tilpassede sig de nye kulturelle og teknologiske fremskridt over tid, og at de blev, hvad skal man sige, opslugt af de her nye kulturer. Vi starter med Hamburg-kulturen, som var en tundra-jægerkultur, og den blev udøvet i det nordvesteuropæiske lavland, herunder det sydskandinaviske område. Vi ved fra arkeologiske udgravninger, at de var primært rensdyrjægere, og de havde tilpasset sig tundraens barske klima. De bosatte sig ikke her i Danmark fast, men de lavede midlertidige bopladser, når de var her for at jage. Og arkeologer har fundet vidnesbyrd fra en
helt særlig jagt. Det er en kold novemberdag for ca. 14.244 år siden. En gruppe jægere fra det, der er i dag af det nordlige Tyskland, ligger klar i landskabet ved Slotsseng i Sønderjylland. På en bakketop med et godt overblik over en flaskehalslignende indsnævring i landskabet, ligger jægerne i baghold og venter på den gruppe af rensdyr, som vil passere inden længe. Da rensdyrene dukker op, slår jægerne til og nedlægger mindst 12 dyr og slagter dem ved bredden af et lille vandhul. Sådan kan det meget vel være foregået, da man har fundet vidnesbyrd efter de måske allerførste mennesker i Danmark. Tilbage i 2000 og 2001 der udgravede man knogler og gevir fra mindst 12 rensdyr i et dybt mosehul ved Slotsseng, og kulstof 14 analyser af knoglerne indikerer, at rensdyrene højst sandsynligt er døde på denne dag. Knoglerne er helt tydeligt forarbejdet af mennesker, og i en af knoglerne har man fundet en indskudt pilespids. Alle rensdyrene havde fuldt udvokset gevir, hvilket viser arkeologerne, at jagten er foregået mellem slutningen af oktober og starten af december, som er det eneste tidspunkt på året, hvor både hanner og hunner har fuldt udvokset gevir. Rensdyrenes parringssæson den varer frem til mod slutningen af oktober, og alt tyder derfor på, at jagten har fundet sted, når rensdyrene har samlet sig efter parringssæsonen for at drage sydpå igen. Hamburgkulturen var til stede i Danmark under den anden sidste kuldeperiode, og Nationalmuseet har ud over udgravningen i Slotsseng også udgravet en boplads på Sølvbjerg på Lolland samt i Jels i Sønderjylland. Det mest markante fund fra Hamburgkulturen er den omtalte pilespids i rensdyrknoglen i Slotsseng, og det er her, at den ældste del af Danmarks historien, jægerstenalderen, altså begynder. Jægerne fra Hamburgkulturen brugte kastespyd som deres vigtigste jagtvåben. Spydspidserne de havde en karakteristisk form med en skrå odd, som er en spids, der kun er skrå på en side, og en smal basisende med en langstrakt kæv. Denne form gjorde spydene mere effektive, når de blev kastet. Og nutidige afprøvelser af den her type spyd har vist, at en kasteafstand på 15 meter var den mest effektive. Et spyd med en kævspids af flint kunne trænge 32 cm ind i et dyr, mens et spyd uden kævspids kun kunne trænge ca. 20 cm ind. Jægerne brugte også andre redskaber, herunder skrabere og en særlig type redskab kaldet en sink. Sinken var et skæreredskab med en karakteristisk buet og tilspidset ende. Den blev brugt til at skære rensdyrtakker i stykker og til at bore huller med. Jægerne fra Hamburgkulturen udvalgte sig steder til deres jagtbopladser, hvor de kunne komme tæt på vildtet. Rensdyrene fulgte bestemte ruter på deres vandringer, og disse ruter var ofte bestemt af terrænforhold, som for eksempel vadesteder i dalbunde. På disse steder der kunne jægerne så lægge sig i baghold og vente på rensdyrene. Og når dyrene kom tæt nok på, så kastede jægerne deres spyd imod dem. Og når de havde nedlagt det nødvendige antal dyr, så blev dyrene slagtet, og kødet det blev tørret og gemt til senere brug. Skind, sener og andre dele af dyrene blev brugt til forskellige formål. Den her jagtmetode den var ikke ny. Den blev også brugt af mammutjægerne under istiden. For omkring 11.800 år før vor tidsregning, der indtrådte det, som kaldes allerødtid. Den varede i ca. 1200 år, og det blev varmere i Danmark. Sommertemperaturen den steg til omkring 13-14 grader, og
Hele det nordeuropæiske lavland var nu et sammenhængende fastlandsområde. Bornholm var landfast med resten af Danmark, og hele landet var isfrit. Det varmere klima gjorde, at tundraen begyndte at gro til med træer og buske. Der blev dannet sådan en åben birkeskov, en parktundra, og foruden birk var der blandt andet også røn, pil og fyrretræer i skoven. Den åbne skovbund var perfekt for urter og græsser, som dyrene kunne spise. Dyrelivet i Danmark var nu domineret af rensdyr, men der var også elg og irsk kæmpehjort. Brummekulturen varede fra ca. 11.400 til ca. 10.500 før vor tidsregning, altså en periode på blot 1.100 år, og den er opkaldt efter en arkeologisk udgravning i Brumme ved Sorø i 1944. Og i 2021 der genoptog man udgravningen, og her har man fundet yderligere interessante fund. Brummekulturen var en blanding af skov- og tundrajægere. De levede i åbne, nærmest parklignende birkeskove, og så boede de i telte lavet af rensdyrskind. Brummekulturens mennesker var nødt til at tilpasse deres levevis til klimaforandringerne, og de boede ofte på steder, hvor rensdyrene passerede på deres vandringer mellem nord og syd. Deres livsstil var tilpasset de skiftende årstider samt de ressourcer, som var tilgængelige. De jagede forskellige dyr, heriblandt altså også rensdyr, og så samlede de planter og bær. De havde sandsynligvis ikke faste bopladser, men derimod sæsonbopladser, som de anvendte med jævne mellemrum. Og derudover så har de også haft midlertidige slagtebopladser samt værkstedsbopladser på steder, hvor der har været forekomst af flint. Cirka halvdelen af de kendte bopladser var placeret ved søer eller åer, også ved åers udløb i søer. De to altafgørende råstofkilder for brummekulturens mennesker, det var rensdyr og flint. Rensdyrene sørgede for kød og knoglemarv, for ikke at tale om skind til beklædning, samt sener, takker og knogler til redskaber, bindemiddel og liner. Og de her mennesker, de bragte også en ny type jagtvåben med sig, fordi det ser ud til, at bue og pil var deres foretrukne våben. Arensburg-kulturen afløste brummekulturen, og menneskene de var tundrajæger, og de har øjensynligt vendt tilbage til primært at jage rensdyr, modsat brummekulturens mere alsidige levevis, hvilket formodentlig skyldes klimaændringer igen, for i den periode, hvor de var her i Danmark, der indtraf den sidste kuldeperiode. Her der var gennemsnitstemperaturen om sommeren faldet til 10 grader, og vintrene de var præget af meget sne. Det betød, at birkeskovene de bukkede under for kulden, og landet blev igen dækket af tundra. Rensdyrflokkene de blev i det sydskandinaviske område, og det betød, at der var føde her i Danmark til Arensburg-folket. På Knudshoved Odde i Nordsjælland, der ligger en bakke, Eskebjerg, og her har man fundet en ca. 13.000 år gammel boplads, og den er en af de største, der kendes fra denne her tid. Placeringen på bakken var et godt sted at jage rensdyr. Rensdyrene de vandrede nordpå om vinteren og sydpå om sommeren, og Eskebjerg lå på denne her rute. Jægerne fra bopladsen lå så på lur og ventede på rensdyrene, og de kunne nedlægge rigtig mange dyr på denne her måde. På bopladsen har man kun fundet flint, som jægerne brugte til at lave spyd, knive og andre redskaber af, som var nødvendigt for at kunne jage og tilberede kød. En del af flinten på denne her boplads er brændt. Det kan skyldes, at jægerne havde bål, når de røg kød fra rensdyrene, da røget kød holder længere og har en god smag. Arensburg-menneskene de jagede, ligesom brummekulturens folk, med bue og pil,
Og derudover så har de også anvendt harpuner af forarbejdede takker fra rensdyrenes gevir. Fra udgravninger i Meiendorf i Tyskland og Stelmore i England er der indikationer på, at Arensburg-menneskene foretog ofringer, muligvis fra årets første jagtbytte, og det har primært været mindre egnede byttedyr, de har ofret. Ved Stelmore har man desuden fundet en 2 meter lang pæl med et rensdyrkranium fastgjort i den ene ende, hvilket måske har været en totempæl for den gruppe arensburgjæger, der opholdt sig på stedet. For omkring 9.700 år siden blev det varmere i Danmark. Temperaturen steg fra gennemsnitlig 10 grader om sommeren til 14-15 grader, og stigningen den var så drastisk, at indlandsisen den smeltede helt væk fra Sydskandinavien. Det betød, at tundraen, hvor rensdyrene levede, forsvandt. Rensdyrene de trak derfor nordpå, op over den skandinaviske halvø, og en stor del af arensburgjægerne de fulgte efter, i stedet for at tilpasse sig de ændrede levevilkår her i Danmark. Selve landskabet ændrede sig også, fordi den tunge iskappe havde presset jorden ned, så landområderne var blevet lavere. Da isen så smelter, begyndte jorden at hæve sig igen, og havet steg også. Men havet det steg hurtigere, end jorden hævede sig, så nogle kystområder de blev oversvømmet. Maglemosekulturen indvandrede ligesom de foregående kulturer fra Sydeuropa, hvor de havde levet i et varmt og frugtbart klima. Det var en skovjægerkultur, og den er opkaldt efter en arkeologisk udgravning i år 1900 i Maglemose ved Mullerup på Vestjylland. Da maglemosefolket kom til Danmark, der var klimaet stadig koldt og barskt, men landhævningen den gjorde, at de kunne bo i kystområderne, hvor der var mere mad. Maglemosefolket var dygtige jægersamlere, og de jagede rensdyr, elg, urokse, kronhjort og rådyr. Og de samlede også planter, nødder og frugter, og de fangede fisk og sæler. De var dygtige til at lave redskaber af flint, som de brugte til at lave jagtvåben, som spyd, buer og pile med. De brugte også flint til at lave redskaber til at bearbejde skind og træ. Maglemosefolket de boede i små grupper, og de flyttede rundt efter mad og jagtmuligheder. For i løbet af maglemosetiden skete der som sagt store ændringer i landskabet. Den kraftige stigning af havet betød, at mange af maglemosekulturens kystbopladser i dag ligger under vand. Denne her havstigning den betød, at maglemosefolket blev tvunget til at flytte længere ind i landet. Det er dog sandsynligt, at de stadig har søgt mod kysterne regelmæssigt for at fange fisk og sæler, for kystområderne de indeholdt nemlig vigtige kilder til mad. På en boplads i Åmosen ved Ulkestrup syd for Mørkøv på Sjælland, der fandt arkeologer en 120 cm lang padleåre af hassel, hvilket indikerer, at maglemosefolket må have brugt fartøjer til fiskeri og sæljagt. Det er også muligt, at denne her nærhed til kysten og de rige ressourcer af fisk og sæler tiltrak maglemosefolket, og det kan være en forklaring på, hvorfor bopladserne inde i landet de blev færre og færre i løbet af denne her periode. Man har fundet enkelte skeletter af mennesker fra maglemosetiden, og jeg nævnte det første i videoen noget om en mand, og det ældste skelet er altså af en mand fra Kolbjerg ved Vissenbjerg på Fyn. Han var omkring 25 år gammel og ca. 155 cm høj og blev udgravet i 1941. Måske har du hørt, at han indtil 2016 regnedes for at være en kvinde, Kolbjerg-kvinden,
Men en DNA-analyse udført af Center for Geogenetik viste altså, at der var tale om en mand, Kolbjergmanden. Faktisk så har man kendskab til et relativt stort antal sommerbopladser fra maglemosetiden. I Jylland ligger de ofte nær store åer. På Sjælland ligger de ved søer og ofte også tæt på vandkanten i sumpet terræn. På flere af bopladserne der er der spor af hytter, og man mener, at det har været sommerbopladser, da deres beliggenhed ikke har gjort dem velegnede til at bruge i vintermånederne på grund af forhøjet vandstand. Hytterne har været enten rektangulære eller trapezformede, og de har haft et gulvareal på ca. 6 meter i længden og 4,5 meter i bredden, så altså relativt store. De har været bygget af armtykke hasselstager, og indvendigt har de måske været dækket af skind. I midten af hytterne har der været et ildsted, og man har i resterne fra en af hytterne fundet to klumper beg med tandaftryk fra et barn på omkring 7-8 år og et på omkring 11 år. Man formoder, at maglemosefolket har levet i kernefamilier på bopladserne. Og en anden ting, der adskiller maglemosekulturen fra Arensburg-kulturen, det er, at de havde tamhunde, og man mener, at de her hunde har været på størrelse med de grønlandske hunde, som vi kender dem i dag. Efter maglemosekulturen kom kongemosekulturen, som var en skov- og kystjægerkultur. I de cirka 1000 år, kongemosekulturen eksisterede her i Danmark, der skete der en kraftig stigning i havets udbredelsesområde, således at det sydskandinaviske område forvandlede sig fra at være sådan et fastlandsområde til et udbredt kystområde, hvor der skabtes mange større og mindre øer. Det betød, at det landfaste område i perioden for kongemosekulturen blev næsten halveret, og det skete altså på knapt 1000 år. Det har menneskene dengang selvfølgelig ikke kunne undgå at mærke, og man ved også, at mange af bopladserne fra den tid nu ligger under havets overflade. Menneskene i kongemosekulturen har været nødt til at tilpasse sig klimaændringerne og deres levevilkår, og efterhånden som vandet i havet steg, så trådte skovjagten mere i baggrunden, og fiskeri og havjagt tog over. Kongemosefolkets bopladser lå ofte i fjordområder, hvor der var god mulighed for at fange fladfisk, torsk, gedde, ål og hornfisk. Inden i landet der placerede de deres bopladser ved vandløb, hvor de foruden at fiske også har jaget kronvildt, vildsvin, bæver og rådyr i skovene. Og ligesom de foregående kulturer, så anvendte kongemosefolket også bue og pil til jagt. Derudover så har de også brugt flintægspyd og flintægdolke, som de dekorerede i smukke geometriske mønstre. Når de fiskede, så brugte de fiskekroge forarbejdet af ben og fiskeruser, som de fremstillede af pil. Og så er vi nået til den sidste indvandring, inden bondestenalderen tager sin begyndelse i Danmark. Og det er ærtebøllekulturen, som eksisterede i ca. 1400 år. Ærtebøllekulturen er opkaldt efter byen Ærtebølle ved Limfjorden, hvor man i 1890'erne fandt en stor køkkenmødding, som har dannet grundlag for rigtig meget viden omkring, hvordan de her mennesker levede dengang. Det er ikke kun i Nordjylland, at man har fundet køkkenmødinger og store dynger af østersskaller fra ærtebøllefolkene. Det har man også ved Isefjorden, Roskildefjord og Øresund, så de har altså beboet en stor del af vores land. Ærtebøllefolket levede i Danmark fra omkring 5.400 til 4.000 år før vores tidsregning, og de er sandsynligvis ikke indvandret sydfra,
men er nok nærmere en gruppe af kongemosefolket, som har tilpasset sig det forandrede klima og dermed levevilkår. De var stadig jægersamlere og fiskere, og de boede primært ved kysten, hvor bopladserne de lå tæt. Og undersøgelser viser, at de her bopladser har været permanente gennem hele perioden. Ertebøllefolket var altså ikke nomadiske, som mange af de tidligere kulturer har. Klimaet var lidt mildere end i dag, og landskaberne var præget af kystområder, skove og åer. Man ved også, at de ofte begravede deres døde med masser af våben og smykker. De var rigtig dygtige håndværkere, og de lavede redskaber af flint, træ og knogle. De lavede både af træstammer, og det stopper ikke her, fordi de havde modsat de tidligere kulturer her, kontakt med andre kulturer, blandt andet bondefolket mod syd. Og gennem dem, der lærte de at fremstille trænlamper og krukker af ler, som de kunne koge og opbevare mad i. Og så over tid er de måske blevet en del af bondefolket, som indvandrede i Danmark for ca. 6.000 år siden, hvor agerbruget gjorde det muligt for mennesket at dyrke deres egen mad, hvilket førte til en stor befolkningstilvækst. Og derfra, der ved vi jo så godt, hvordan det er gået. Alle de illustrationer, som du har set i denne her video, dem har jeg skabt ved hjælp af kunstig intelligens, altså fra tekst til billede. Og musikken, den er ligeledes skabt ved hjælp af AI. Jeg håber, at du har fundet historien om de allerførste mennesker i Danmark lige så interessant som jeg selv. Det har virkelig været lærerigt at researche til denne her video. Hvis du synes om den, så må du meget gerne give den et like, så den bliver foreslået andre her på YouTube. Hvis ikke du allerede abonnerer på Kaffepausen, så vil jeg opfordre dig til det, fordi så får du besked næste gang, jeg uploader nyt indhold. Tak fordi du så med. Vi ses.